første VB-bil, jeg har set i aften. Ja, men så giver jeg kapacitet nok i salgsbud, og så er det bare op med pølser op i Uleåret. Fra en 6 meter lang start, og så er pølser og kører. Men de har en traktor mere for en sædefældes. Jamen, det er jo Herbie. Normalt er det Anja Hansen, der sidder bag rettet til der, det er teamchefen Søren Dahl. Anja, hun skulle desværre til noget festhøjse et eller andet sted. Så kan man snakke lidt om det der med at prioritere sine interesser, men sådan var det jo til det. Så der man ved i hvert fald også, hvad retning og håndtag det skal, det kan jeg garantere for. På rammen sidder der en hovedcylindret i Vico V-motor. Så er det en omkring de 17-18 liter, 17,2 tror jeg det er. 2 turbolader, stadigvæk i et tryktrin, men den der i Vico, den kan den 8 liter 500 omdrejninger. Måske i hvert fald.